Robert Musik er en nyliberal teoretiker, og han mener, at ulighed det er godt, fordi det skaber motivation, og så er det det, han mener, som er mest retfærdigt. Hans teoretiske begrundelse bygger han ud fra begrebet retfærdighed, så han mener altså, at man er sin egen lykkesmed. Han mener så, at vi skal have en lille stat, så staten den har altså ikke ret til at fratage borgerne deres værdier, men skal derimod faktisk kun være der for at beskytte dem. Så han går altså ind for den her minimal stat. Der skal så ikke være nogen krav på nogle sociale goder, som for eksempel pension og SU osv. Og han mener så, at ulighed det er en naturlig konsekvens, hvis der skal være retfærdighed. Så hvis han mener så også, at vi er fornuftige og rationelle individer, der kan, ligesom på en eller anden måde kan tage ansvar for os selv. Så vi behøver ikke den her stat til ligesom at bestemme over os. Og hvis folk er fattige, så er det deres eget ansvar. Og det er deres egen situation, det må de selv komme frem til. Så hvis vi vil hjælpe andre, så skal det ske frivilligt, og det skal ske gennem for eksempel frivillige donationer. Så staten den skal altså ikke tage del i den her konflikt, der vil være i samfundet. Det er op til en selv. Ja. Det vil sige, at det ideelle Danmark for Robert, det vil være et Danmark med en minimal stat, og Danmark, hvor der skal skattelettelser, og der skal ikke være nogen offentlige ydelser. Det vil sige, at vi kan ikke gå gratis i skole længere. Og skal man hjælpe de svage i samfundet, skal det ske via frivillige donationer og ikke via omfordeling. Ja, og her har vi så en model til at underbygge hans teorier, at, for at sige, at lighed er skidt. Og høj progressiv skat, det vil sige, at jo flere penge du tjener, jo mere skat skal du betale, det fører til lighed, og det gør høje offentlige ydelser også. Men samtidig så skaber det også mindre motivation til at søge arbejde. Hvis du alligevel kan bare ligge hjemme på sofaen og få kontanthjælp, så har du nok ikke lyst til at gå ud og arbejde fra 8 til 5 hver dag. Alt det her skaber så mindre velstand, og den høje progressive skat skaber også mangel på motivation til at yde ekstra. Igen, hvis du bare kan få nogle penge af staten, har du nok mere lyst til det, end i stedet for at gå ud og arbejde hårdt for pengene. Det betyder også, at arbejdsudbuddet mindskes, da der er færre på arbejdsmarkedet. Det skaber også færre investeringer igen, fordi folk mister motivationen til at yde noget, og det skaber alt sammen mindre velstand.